Lad os så i dag skal jeg næsten lige gå i gang med en metokop. Ja, det går ikke særlig godt. Det går færdigt. Og det mener jeg. I got a trick shot. Ja, hvis jeg retter en på det. Virkelig. Et rigtig trick shot. Ej, det mindste det. Ej, roligt. Det var et rigtig trick shot, hvis jeg havde ramt en. Hostile jamming our radar. Ja. Det går bare ikke særlig godt med mig for sniper og sådan noget. Seriøst, ham der igen? Jeg kan virkelig super ham. Meget snart. Ja. Som du kan se, spiller vi lidt Saints Row 3. Selvfølgelig spiller jeg Saints Row 4, mand. Der. Nej. Det er en Modern Warfare 2 kamp. Jeg har en 6, nej en 4-6, og de har UAV, som jeg vil destroy med min klar. Ja, det går godt. Man, lige last shot, man. Ja. Der højt level. Det var det der sidste optagelse. Jeg kan ikke se mig. Hallo, det vil jeg gerne lige se, hvis det var hack. Jeg er jo så usynlig lige der, ikke? Okay, nu prøver vi edderbuk med sådan en her sniper her, jeg kalder en NT Ventjern. Ja, og jeg spiller på computer, så I kan se det. Det tror jeg så ikke, I kan. Du ved det. Og det ikke hørt, der larmer. Det er mit tastatur. Hvorfor skal jeg hele tiden dø? Er det der? Fængsler. Hvis man ikke kan få killstreaks, vil det være et meget sjovt at spille. Ej, selvfølgelig er det jo sjovt. Uanset hvad. Jeg er bare ikke den bedste til det her spil. Det sagde jeg jo ikke. Jeg er sådan... Ja. Jeg har været med i verdensmesterskaberne. For noobs. Var den ikke god? Jo, ja. Nu skal vi lige lede efter min specielle klasse, jeg selv har lavet. Ja. Det er mit tør. Okay, ja. Okay, nu tager jeg mig sammen seriøst, Jamila. Jeg tager mig sammen. Jeg har den dårligste score. Jepper. Den lægger ikke. Hvem er sagt, jeg lægger? Det er virkelig tænder sådan... Kender, dem der spiller det her, kender ikke der, hvor man sådan... Der er lige gået 3-5 efter en. Altså sådan en i et sted. Og så... Ja, man bare ikke kan nå at skyde dem alle sammen på en gang. Det er virkelig irriterende. Ja. Let's go. Det er svært at koncentrere sig, imens man spiller og snakker.
Det må jeg indrømme. Det skal man nok lige lære først, ikke? Som ham der gik Psion og hvad hedder han nu? Dilte der. Ja. De er meget gode. Selvfølgelig bliver Flash og dør. Det sagde jeg. Det er spørgsmålet, at den der skidehjælp vi er op med. Den er virkelig træls. Når man ikke kan lide Jovis. Haha. Nu kan det ikke lide ja. Nu kan det ikke. Jeg er så dårlig til det her spil, det her løgn. Men så har jeg flere kød. En af skulle være en. Hvor er han? Hvor er han? Jeg mener det, hvor er han? Det var mere lidt taget. Jeg vil bare ikke bruge skudderne, fordi det er ikke lidt dumt, når man ikke rammer. Ja, så har jeg ikke lagt den ned. Jeg mener, jeg har trykket shift. Og nej, jeg får ikke have det. Hvis der nu bliver tvivl over, jeg bliver lige pludselig bare under groft. Nej, jeg får ikke hack. Det er bare mine pro skills. Det gør det. Det er Sentry. Og vi har allerede klart, så jeg vil være lavet, så. Vi kan prøve at indhente det. Nå, men I får lige lukket til last YouTube, ikke? Det er et godt camperkill, det der var. Wow. Effektivt våben, UMP, det er også godt. Vi ses YouTube. Husk at abonnere og lad det der. Hej.